Kære buschauffør, det er 3F Transport. Vi har lavet en ny overenskomst til jer, og overenskomsten har affødt en del spørgsmål. Dem vil jeg prøve at forklare for jer, så kort og præcis som jeg kan nu. Nej, det gør den ikke. Du får selvfølgelig et tillæg, der kompenserer for den ekstra tid, som du skal være på arbejde. Ingen chauffør kommer til at betale for omlægningen af pausebetalingen. Der er fuld kompensation. Så får du et løntillæg beregnet af din løn på 4,25%. De 4,25% i løn, det bliver beregnet af din nuværende løn, af dit specialtillæg, af dit chaufførtillæg, af dit faglærte tillæg, af dit aften- og nattillæg, af dit weekendtillæg, søndagstillæg og de øvrige tillæg, der er genetillæg. Og det giver i alt et eller andet sted omkring ca. 1.400 kroner om måneden. Altså selvfølgelig afhængig af, hvor meget tillæg du tjener. Jo flere tillæg, jo højere bliver din stigning. Så får du en stigning på 9,9% oven i din løn. Det vil sige, at den løn, du tjener i dag, kan du gange op med 9,9%. Det vil sige, at du får for 40 minutter 9,9%. Det svarer til mellem 2.800 og 3.500 kroner i lønstigning, afhængig af, om du arbejder på landsoverenskomsten eller på den dyreste stedtillæg i tillægsoverenskomstens område. Og igen så får du tillægget af samtlige timer, specialtillæg, chaufførtillæg, anciennitetstillæg og faglærertillæg og eventuelle forskudtidstillæg. Og da det er en procentsats både på de 4,25 og de 9,9, så følger det med tiden. Så hver gang der kommer en stigning på løn i øvrigt, så vil tillæggene også stige tilsvarende. Alle dem, der ikke har betalt pause, det er jo det, vi kalder korte vagter under 5 timer i landsoverenskomstens område. De har i dag ikke fået betalt pause tidligere. Det kunne eksempelvis være skolebuschauffører, der bare har en 5 timers vagtplan 5 dage om ugen. De får slet ikke betalt pause. Men dem har vi hævet samtidig med, at vi hæver landsoverenskomsten med de 4,25%. Så får de her folk med de korte vagter også 4,25% inklusiv alle tillæg. Og jeg må formode, at det også kan betyde, at der måske bliver et antal færre korte vagter, fordi nu kan arbejdsgiveren jo ikke spekulere i, at en kort vagt er billigere end en lang vagt eksempelvis. Jamen det skal de, fordi at vi opfatter, at vores AKT-overenskomst er lidt under angreb. Når jeg siger under angreb, så er det fordi, at vores trafikselskaber er dem, der definerer, hvordan man lægger kørsel ud og dermed kørselsformer. Og hvis de lægger det ud som andet end rute, så er det pauserne alligevel væk, eller de betalte pauser væk. Et andet formål har jo været at få de forskellige kørselsområder, hvor vi jo godt ved, at der i dag er virksomheder, der både har turisterrute og flex og sygetransport og det hele blandet sammen i samme virksomhed. Et andet formål har været, at vi skulle sammenligne områderne direkte at kunne arbejde, sådan som man i en og samme virksomhed både ville kunne køre rute og noget turistkørsel eller noget flexkørsel ved siden af, med det formål, at man ville kunne opnå 37 timer, i stedet for som det er i dag, særligt i de tyndt befolkede områder, hvor rigtig mange arbejder på 15, 20 eller 25 timer, og ikke har mulighed for at kombinere det, sådan som man kunne få fuld tid. Arbejdsdagen den bliver 9 timer, som den er i dag. Det er det antal timer, du får din løn for. Det er rigtigt, at nu er arbejdsdagen eksklusiv pauser, og det vil sige, at pausentiden den skal lægges til den tilstedeværelsestid, du har på dit arbejde. Pausen er selvfølgelig din frihed, som du selv har lyst til. Det får du de her 4,25 eller 9,9% for i tillæg i lønnen. Det, der så også er åbnet op for, det er, at man nu kan bruge den nye seniorordning med indtil 46 dage, hvilket jo kan give en 4-dages arbejdsuge, altså en ugentlig fridag, aftalt med arbejdsgiveren. Og alternativt, så kan man jo, hvis man ikke kan aftale senioraftaler, så kan man jo bare aftale sig ned i tid, altså simpelthen på deltid. Og der kan man jo få jobs helt ned til 15 timer og til 36 timer, og så er det stadigvæk deltid. Nej, det håber jeg så sandelig ikke, de skal. Nu er aftalen her aftalt til at starte 1. i 3. 26, altså et år frem i tiden.
så der er lidt tid til at forberede sig. Det, der er væsentligt her, det er, at vi jo ved, der er chaufførmangel rigtig mange steder, og vi ved også, der er en rigtig stor gruppe af folk på min egen alder og ældre, som vil stoppe. Det vil sige, at der er en naturlig afgang i perioden fra i dag af og op til 1.3.26. Det synes jeg selvfølgelig, man skal gribe ind i og prøve at se, hvordan vagterne kommer til at ligge løbende. Der er også åbnet mulighed for, at man inden 1.3.26 faktisk kan sætte det her nye arbejdsplansystem i gang. Og der er også mulighed for, at man kan sætte det ud af kraft ved at fjerne løntillæggen og simpelthen blive på den gamle ordning med betalte pauser. Begge dele kræver selvfølgelig en lokal aftale med jeres tillidsrepræsentant og virksomhed, at I kan gøre det, men det kan man faktisk vælge. Jeg vil nu anbefale, at vi bruger den nye ordning og ser, hvad det nu har af betydning for os på den enkelte arbejdsplads. Pauserne skal holdes præcis på samme måde, som de har været gjort hele tiden. Det pausesætsregler, vi fik i 2020, og som lige blev justeret en anelse i 2023, er fortsat gældende. Det er nøjagtigt de samme pauser og nøjagtigt den samme metode i valget af pauser. Det er der ikke lavet om på. Der kan lægges ind til 60 minutters pause i en vagt. Der kan være indtil 3 pauser. Hovedpausen skal være på 25 minutter, og bipauserne, altså de korte pauser, skal være på 15 minutter. Så det er der slet ikke rykket ved. Det er fuldstændig som det er i dag.